Jamen, så er det tid til sæsonafslutning her på Gyldholm. Jeg er tilbage i Danmark, som man kan se. Man kan se det på vejret, ikke? Altså, pisse gråt og koldt og forfærdeligt. Men I skal jo ikke snydes for, at jeg havde lavet faktisk en del video fra Songkran. Jeg lavede en video på engelsk, men jeg havde også lavet noget på dansk. Og jeg har bare ikke haft tid til at lave det færdigt før nu. For nu er jeg hjemme her, så har jeg lidt mere tid. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer tilbage til Thailand igen. Men det kan vi snakke om efter videoen. Så nyd lidt sol og sommer og vandpjaskeri her. Og så snakkes vi ved efter videoen. Goddag og velkommen til sidste dag af Songkran. Jeg lavede en video i går. på engelsk, så hvis du ikke har set den, så gå ind på Kop & Kak. Der er et link i beskrivelsen nedenunder. Men vi starter hårdt ud her med Hong Tong og øl her fra morgenstunden. Jeg vil se, hvor meget jeg kan filme her sidste dag. Jeg er ved at være træt, men jeg prøver mit bedste. Jeg ved ikke, hvordan man kan fuck chicken nuggets op, men det er altså skidt i det her tilfælde. Alle, hvad hedder det her, restbrød, der var brudt af. Super chef. Ja. Up in swipe. Ja, ja. You look nice. You look, look like a dancing lady. Ooh, sexy lady. Me? Yeah, yeah, you of course. Now we have a friend come over. Now we have friend come over. Andy, let's go. Have a go over there. Ooh. Go, go, honey. This is the most beautiful, yes. Yes. Hãy phụ bao tha bèn nè. Hơn. Good job, Andy. Good job. Oh. Yes. Jeg kønt er det ikke. Men vi har det sjovt. Så hele banden med at være samlet her hos os. Fyldt med... Happy Songkran, ja. Hold kæft, det er nok det sjoveste, man kan prøve. Selv Madame Susie, hun har det sjovt, altså. De mangler bare nogle flere unge piger. Så er der mad. Med fluer. Altså, det hele det mætter. Men jamen, vi hyggede os resten af eftermiddagen, men så blev der lidt stille, så vi valgte at tage ind til byen og fortsætte festen derinde. Danish!
nabo. Festen varede til den lyse morgen. Det er virkelig en stor oplevelse, hvis man ikke har prøvet det før. Tag til Isan under Songkran. Det vil jeg ikke fortryde. Men for mig er det tid til at skifte destination. Jeg skal en tur ned og besøge min søn. Han kommer her til Thailand. Så det vil jeg gå glip af. Og den 19. april i Pattaya er noget af det sjoveste, man kan opleve. Så I får lige nogle hurtige glip fra vores tur til Pattaya. Jamen efter sådan 11 timer på motorcyklen, så var jeg fremme i Pattaya, og drengene var kommet, og det skulle vi jo selvfølgelig ud og fejre. Og jeg vil sige, det er crazy i Pattaya, og meget vådt, både på den ene måde og på den anden måde. Det er den 19. april. Så har du mulighed for at komme til Pattaya den 19. april, så gør det. Det vil du ikke fortryde. Men du skal selvfølgelig synes om mennesker og vand, og lidt at drikke også. Men min søns ven havde fødselsdag. Så det skulle vi ud og fejre, og det blev gjort med manér, med sang her. Det er Mark, han er også lige ude og synge lidt, men der har vi her lidt fødselsdagssang. Og så måtte jeg jo i byen med de unge mennesker. Det er jo ikke noget, jeg synes er sjovt, men jeg bliver jo nødt til det. Og jeg må sige, jeg er jo lidt op i årene nu her, men jeg kan stadigvæk godt gå ud og give den gas en enkelt dag eller to, bare så får lov til at slappe af nogle dage efter. Og vi var inde på Ice Bar her. Det er jo også en meget sjov ting, når man er dernede i varmen. Og lige gå ind og få lidt kulde og nogle kolde drinks. Og så skulle vi derud og prøve noget disco. Det er mange år siden, jeg har været på diskotek. Og det, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er en oplevelse. Det er meget højt. Men det er noget, man skal opleve. Og jeg synes, det mest fantastiske ved den her oplevelse med at komme på diskotek med de unge her, det er jo lysshowet og lyden og stemningen, så det kan godt anbefales. Men så var turen slut med de unge mennesker. Nu kom konen på besøg lige om lidt. Hun havde opdaget, at jeg havde det lidt for sjovt, så hun kørte ned til mig de sidste par dage, jeg havde her i Thailand. Og det er jo heller ikke dårligt, altså. Det er jo skønt at lige få konen på besøg og ud og få noget smørbrød nede på Viking, nede på i Junction Beach. Og hun får så en rød pølse, det er hun glad for. Men efter det, så er jeg altså hjem til Danmark. Så er jeg altså hjem og komme videre i mit liv derhjemme, og få afsluttet tingene, så jeg kan komme tilbage til Thailand i en fart. Så lykkes det endelig. Huset er solgt. Væk med det. Nu skal vi videre. Den her sæson er slut. Det har jo så taget lidt længere tid, end jeg havde regnet med. Der er gået små 4 måneder her i Danmark, men der er også sket meget. Jeg har jo faktisk røget et par stykker i svinget. Min søde moster er død for kort tid siden. Og dem, der har været med fra starten, de ved jo så, at grunden til, at jeg overhovedet startede min YouTube-kanal, det var på grund af min moster. Jeg lavede nogle videoer til hende, så hun kunne følge med i, hvad jeg lavede ude i Thailand. Hun er væk nu, og det har selvfølgelig været hårdt. Derudover så er Kaks far død. Så det er jo heller ikke særlig rart. Så det har også taget noget tid, alt det der. Men nu må vi se fremad. Jeg sagde i starten af videoen, at jeg vidste ikke, hvornår jeg kom til Thailand. Men det gør jeg nu. Jeg tager afsted i morgen, den 16. august. Og jeg har ingen planer om at komme tilbage til Danmark forløbig, så lad os se, hvordan det går. Jeg starter med at tage til Pattaya, ned til mit favorithotel. Der kommer kakser, og så håber vi kan komme i gang med at lave nogle videoer. Men indtil da, ha' det godt derude, pas godt på jer selv, og I troede, I kunne slippe for mig, men det kan I ikke. Jeg er tilbage igen. Nå ja, en vigtig ting, jeg glemte at sige, det er, hvis du vil følge med i, hvad jeg egentlig har lavet herhjemme i Danmark, så kommer der lidt klip her bagefter, men ellers så skal I gå ind på den engelske kanal, der har lavet lidt om, hvad jeg har lavet her i Danmark. Så der kan I gå ind. Og der vil være et link nede i beskrivelsen, altså nede under videoen, der hvor der står mere, eller more, eller hvad der nu står. Der kan man klikke, og så er der et link til videoen på engelsk, hvad jeg har lavet her i Danmark de sidste 4 måneder.
Så er det tid til at se, om vi kan få liv i min lille baby her. Hvad har den stået her? 5 år eller et eller andet, tror jeg. I sådan en lade her. Den er fuldstændig møget til. Men et af hjulene var sprunget, så det har vi fået fikset nu. Har fået lidt luft i det her. Så nu skal jeg lige have et nyt batteri i, fordi det er selvfølgelig gået i stykker. Det kan jeg ikke lade. Så skal I bare se verdens fedeste bil. Når jeg kom ud og få den startet i hvert fald. Så fik vi den sgu startet. Vi skulle bare lige have et batteri på. Nyt batteri. Det gamle, det er dødt. Og så... Jamen, så startede den. Der var tingene. Okay. Så skal jeg sgu ud og arbejde lidt, hva? Ej, hvor hyggeligt altså. Det er noget af et udstyr, sådan noget sandblæser her. Men nu må jeg se, om jeg kan finde ud af det. Nu kan jeg i hvert fald ud og hjælpe den kære Hans her. Vi skal ud og sandblæse nogle facader på en bondegård, altså. Det bliver sjovt.